så starter skolen igen. Så skal jeg igen lære noget. Nå ja, det er fordi det er første skoledag, så skal vi lige klæde lidt ud. Så i dag så er jeg klædt ud som Peter. Hallo, et tog, kan I høre mig? Kan I høre mig, kontroltårn? Kan I høre mig? Jamen, vi er klar nu til at tage motion. Ja, vi har bomberne med klar til at bombe det. Ja. Ja, jeg starter bare for morgen, så flyver vi afsted. Alle mine mænd er med. Ja, det er bare modtaget. Godt. Er I med om, at I er klar til at kaste bomber, når vi ser til? Det er bare super. Ja, vi er med. Ja, vi er klar. Vi er klar til at smide bomberne, hvis det er i orden. Godt, vi smider bomberne. Bomberne er falden. Vi er blevet skudt på. De skyder. De har ramt vingen på flyveren. Ind til døren, og så må jeg ellers springe ud med faldskærmen. Ja. Jeg springer ud. Ja!